Den lille fortælling om den lille blå elefant, Albert og hans ven Esben Æsel, som skulle i cykelcirkus. Der var engang for længe, længe siden en lille blå elefant ved navn Albert. Albert var en eventyrlystig lille fyr, som elskede at udforske hele den store verden. I selskab med hans finurlige ven, Esben Æsel, drog de tit sammen afsted ud for at se, hvad der monstro kunne være af fantastiske oplevelser, som de kunne se. Men i dag, lige netop denne dag, skulle der ske noget helt fantastisk. Noget så stort, at både Albert og Esben ikke kunne sove aftenen før. Det store cykelcirkus kom nemlig til byen, og hvor var de to drenge spændte. Esben, Esben, råbte Albert. Esben, det er i dag, Esben. Der er cirkus. Vågn op, Esben. Esben vågnede med et sæt og lyste op som tusinde julelys. Esben smilte og sagde, på med hat og briller, for cykelcirkuset kalder. De to drenge fik hurtigt brillerne på og var afsted i en fart. Det første syn, som mødte drengene, var en lang starut for cirkuset. En fyr, der var kendt under navnet Heldigcyklen. Esben bemærkede hurtigt den lange fyr og sagde til Albert, se Albert, det er Heldigcyklen. Albert var forbløffet over, at en mand kunne være så høj og stadig køre på cykel. Rygterne gik på, at navnet var kommet, efter at han engang havde trukket ud i toilettet. Og whoops, så var der kommet en spritny cykel op ad kummen. Så derfor hed han Heldigcyklen. Drengene smed deres cykler og løb i rask tempo hen i den mindst 200 meter lange kø for at få billetter. Ej, hvor de glædede sig. Endelig kom drengene ind i cirkuset. Sikke en ventetid. 10 år, Esben. Så lang tid tog det mindst. Det er jeg sikker på. Esben var rap på replikken og svarede tilbage. Maks 10 timer, Albert. 10 dage er lang tid. Showet var i gang, og første person på gulvet var blevet præsenteret. Tanken var navnet, hun gik under. En kvindelig udgave af Hulk. Hun kunne løfte tunge ting. Albert var sikker på, at hun næsten kunne løfte et helt hus. Drengene var så fascineret over den store, stærke kvinde. Drengene fulgte med i alt, som der skete, med store øjne og vakse ører, men efter en tid var showet kommet til den aller sidste del. Men ikke mindst var denne del den bedste. De to klovne, Slotto og Kenno, skulle runde hele baduljen af. De cyklede rundt og jonglerede med bolde og kejler og en masse mega seje ting. Men desværre for Albert og Esben var klokken blevet alt for mange, og deres eventyr var slut for i dag. Så de fandt deres cykler og vendte næsen hjem. Dette var historien om Albert og Esben i cykelcirkus.